Hej så sammen, velkommen til. I dag der sidder vi her inde på Freakvel Prison sammen med Marco Thias. Vi sidder her nede i det nye C herinde på Freakvel. Ja. Og vi skal i gang. Vi er nærmest helt nye hernede i C, og vi skal altså komme op i A. Marco Thias, han skal altså op til A sammen med os andre. Det bliver altså super super fedt, og måske kan vi prøve at få nogle vagtkills på vejen lidt af hvert. Vi skal i hvert fald have optaget en masse hernede fra C og B, så når vi endelig kommer op til A, så kommer der også til at være en masse content derfra. Men vi skal i hvert fald i gang, og vi har skaffet en smule ting, ja. siden vi begyndte. Videoen, ikke? Ja, vi har skaffet lidt til videoen. Og vi skal altså over og lave et celledesign, så vi kan komme ordentligt i gang. Og mig og Marco Thias har allerede købt en celle, og jeg har altså en smule ting på mig. Jeg har en masse træ, og vi kan også lige købe lidt mere faktisk. Jeg ved ikke, hvor køber man sådan noget henne. Der står bare herovre, tror jeg, på den. Ja. Er det? Åh, okay. Perfekt. Hvor meget har du lige købt? Jeg har en stack. Okay, så har vi 2 stacks, 3 næsten. Det er super godt. Vi kommer i hvert fald ikke til at have et behov for mere. Okay, er vi klar? Hvad køber du nu? Jeg køber bare noget god mad. Okay, noget god mad. Altså, jeg har lige brugt 5.000 allerede. God start. 5.000? Hold da op. Ja, okay. Ej, vi får mere træ. Okay, vi kommer ikke til at gå ned på træ i hvert fald. Det gør vi i hvert fald ikke. Okay, lad os prøve at løbe derover. Vi har altså en celle igennem en af portalerne. Og jeg håber altså ikke, vi dør. Det vil altså være rimelig pinligt. Lige brugt 5.000. Okay, ja, okay. Ej, Der er lidt for desperat, tror jeg. Okay, skal vi prøve at løbe igennem nu? Nu ser der sådan en rimelig... Ja, det er okay, fyr. Igennem her. Okay. Vi har noget trøjer lunden, ikke? Jo, det mener jeg. En efter os. Og der er... Ja, okay. Men altså... Han sagde ikke så farlig ud. Okay, hvor er din selv? Det er den her. Jeg har en her, ikke? Altså, ja, nogle gange ser jeg på Smurf. Fordi min mening er allerede af, men der har jeg en masse ting, som jeg ikke lige gider at divang med, og jeg vil gerne lave en serie herindefra. Ja. Og der er Jacob selvfølgelig med. Jeg ved ikke, om jeg har Adder der endnu. Jo, du har Adder mig. Perfekt. Så vi kan lige sætte en dør der, så er vi sikret i hvert fald. Har du en plan for noget, eller er det bare at prøve at gøre det der i hvert fald? Skal vi ikke? Okay. Jamen, fair nok. Skal vi ikke køre pistum herinde, og så din til? Jo, så, det kan vi godt. Hvad for en lille plan? Jeg troede, jeg havde. Så hvad tænker du? En masse kister? Eller noget? Ja. Ja, det tænker jeg. Jeg kan lige lave en masse. Jeg har 8 kister her i hvert fald. Og jeg ved ikke. Har vi noget iron? Det ved jeg ikke. Jeg har måske noget i den anden celle. Hvad sker der? Skal vi nok ham her? Hvad sker der? Hvad sker der? Oi. Du iron guys. Det var nemt. Sådan. Din hjelm gik i stykker. Wow, ja, okay. Jeg har 3 nye. Jamen, luksus. Skal vi bare lave en chest med gear? Det var en hurtig start. Perfekt. Perfekt. Har du en masse træ, eller hvad? Jeg har en masse alting lige nu, tror jeg. Hold det op. Okay. Jeg fik lige 4 stacks melonblokke. Så det godt. Så kan vi lave madkiste i stedet. Ja, det gør vi heroppe, så. Okay, hvorfor lige melonblokke? Men fair nok. Okay, og så har vi også lige noget weed. Det kan vi måske gå ned og sælge senere. Har du en masse træ, så kan du lave nogle kister. Jeg har de her tripwire hooks. Okay. Perfekt. Jeg laver 8 af dem. Ja, det tror jeg er fint. Nu skal jeg lige rykke mig. Ja, måske er det også rigeligt. Det passer lige. Ja, det tror jeg. Hvordan kunne jeg ikke have det? What? Okay, nu er jeg så ikke skal mere vi også have nogle af. Vi skal også have nogle furnaces, og jeg mener, vi har nogle inde ved siden af. Så dem, jeg mener bare nogle af dem, de står rimelig meget i vejen. Kan jeg gå over og hente noget mere træ? Eller det ved jeg ikke. Har vi brug for mere? Det tror jeg ikke, vi har. Du vil have 4 furnaces eller hvad? Ja, måske. Vi kan i hvert fald gøre det op ad den ene side her. Sådan der. Så vi kan godt løbe over hen mere. Vi vil også lægge træ. Skal vi da? Ja, lad os gøre det. Okay, lad os gøre det. Så kan det være, vi kan få en på vejen igen. Det kunne være fedt nok. Nu smadrer bare en masse lort ind. Og hvis I har nogle idéer til, hvad vi kunne lave herinde, så må I gerne skrive ned under. Altså, vi har selvfølgelig en masse. Der var et her. Wow. Okay, jeg booster. Ja, booster også der. Okay, så får vi altså igen. Er det den samme, eller hvad? Ja, skal jeg lige lægge det tilbage, eller skal vi sige... Ja, bare lige gå tilbage med det. God idé. Vi regner med at rank op rimelig hurtigt, fordi vi har som sagt skaffet lidt ting, og så nakker vi med noget brød. Så vi har en halv stack, vi også kunne sælge, hvis vi mangler noget at lave. Præcis. Så altså, er vi rimelig good allerede, i forhold til vi startede for en lille time siden. Altså, det er rimelig vildt. Og det er altså også takket været mange fans. Vi har altså også fået doneret en masse egen gear, hvilket er super fedt. Wow. Jeg fik en pil. Hvad skal der have, mand? Hold op. Wow, kom her. Nå, kom der. Igen.
afsted. Boost. Sådan der. Perfekt. Kom og slå, slå. Ja, der var nogle bukser herude også. What? Ej, han okay. Er sød. Han er sød nok. Okay, jeg har mere gear. Jeg løber ikke. Jeg løber vi tilbage igen. Vi prøver at tilbage. Det gør vi altså. Det er vildt. Sådan der. Okay, lad os prøve at se, om vi kan komme derover nu til spawn, og så købe noget mere træ. Det er helt vildt, så mange, der vil pvp på vejen. Okay, jeg tror godt, vi kan komme igennem her. Vi har jo næsten ikke brug for mere gear. Gider vi næsten at nakke ham? Nakke ham. Ej, hvor er det synd, at vi bare nakker alle. Ja, det er det virkelig. Sådan, kom så. Ind med nice. Det. Nice. Fedt. Nu er du allerede fast igen. Altså, nu er vi godt på vej til at have en halv kiste fuld der. Skal du ud? Okay, vi skal over til spawn. Og så skal vi endelig have det træ. Vi skal have flere kister. Det skal vi altså. Okay, hvor er det? Er det den her vej? Eller løber jeg forkert? Jo, det er den her vej. Det er altså meget fedt, det her nye. Og jeg mener også, der er også noget vag vault. Og det tænker jeg også, vi skal prøve på et eller andet tidspunkt. Der har jeg heller ikke været over at se. Hvor mange penge har du? Jeg har stadig 5.000. Nu kan jeg være stærk. Har du 5.000? Okay. Du er bare mega rig. Så jeg har så allerede i den ene video, jeg brugt 10.000. Så det er jo for vildt. Køb nogle poletter. Vi har jo fået nogle, doneret nogle tidligere, og så sætte noget brød. Nå ja, det kan vi godt. Igennem portalen her. Det er alt for, at der skal være god tid her. Ja. Okay. Tilbage til vores sætte i hvert fald, så vi kan få lavet den færdig. Og så løber vi over hvad? Åbner nogle poletter, eller skal vi ikke bare gå ned og sætte lidt brød? Ved du, hvor Black Friday? Ved du, hvor Black Market er her? Ja, det mener jeg. Jeg gør i hvert fald ikke. Det er nye serie. Jeg kan ikke huske det. Okay, vi har i hvert fald rimelig meget her. Vi kan tage halvdelen af det her, vi har. Hvad siger du? Vil du lave noget design, eller? Jeg ved det ikke. Altså, vi har også alt muligt iron. Det ved jeg. Ellers skal skrive ned under, hvis vi har nogle gode designs. Ja. Til sådan en C-celler. Der er jo ikke så meget plads at gøre godt med. Nu kommer de vilde design. Perfekt. Det er godt. Ellers så skulle man jo lige vise, man var rig, ikke? Ja. Hvad skal vi stille? Altså, vi har jo ikke så meget at gøre godt med, men altså, man kunne da lave den her. Nå ja. Kom med den. Lad os gøre det. Perfekt. Det ser da mega godt ud. Vi kan prøve at finde det Black Friday. Eller, hvorfor siger du det? Jo, lad os gøre det. Lad os finde Black Market. Her er noget brød. Ja, så lad os komme afsted. Jeg mener, at det er samme sted, som det altid har været. Der er vist et godt og et dårligt. Og jeg tænker, vi går over til det gode. Det synes jeg er noget som en rigtig god plan. Men der plejer altid at være rigtig mange, der camper det. Så det er ikke sikkert, at vi lige klarer den. Sådan, så er det godt, at vi har nogle poletter. Ja, det er i hvert fald ikke okay. Et stort tab. Hold afstand. Der er ingen adgang hernede for os, faktisk. Nå, jamen vi er nogle crime riders, så det, det går. Okay, hvad står der her? GXP Gaming, han bor simpelthen her. GX, nå? Gode gamle. Gode gamle GX. Okay, lad os komme igennem her. Åh, det er blevet fedt, det her, hva'? Ja, har du aldrig været hernede? Jeg var kun det gamle, ikke? Det ser overhovedet ikke sådan ud. Det var sådan nogle år siden, jeg var hernede. 4 år siden, eller sådan noget. rigtig OG. Ja, ja. Der så det i hvert fald ikke sådan ud. Hold det op, det er blevet stort. Ja, så jeg mener, der er en vej. Nej, det er ikke her. Okay, vi skal længere hen. Yes, vi går længere hen. Jeg kan heller ikke helt selv finde rundt, men jeg mener, der er en stige op her. Yep, det er der. Og lad os håbe, der ikke er nogen, der står camper. Nej, det ser det ikke ud til. Så kommer vi op her. Og så er der en frans herovre. Og så kan vi sælge lidt. Nej, vi skulle. Det er 400 per styk. Jeg sælger bare det hele, tror jeg. Ja, det er nok smartest. Jeg har 6.000 nu. Det er okay. Jeg har så lige næsten 6.000. Ja, jamen det er god start. Og jeg tænker ikke, vi gider at åbne alle de der poletter i en video. Det er simpelthen for tungt. Det bliver kedeligt. Og hvem gider at se folk åbne helt normale poletter? Det er måske ikke det mest spændende. Så det tænker jeg, at vi gemmer til en anden gang. Men nej, må jeg altså... Er der brød? Er der jackpot? Nej, det var der ikke, eller hvad? Der er helt fuldstændig gear i hvert fald. Nej, det er godt. Kan du nok? Sådan der. Perfekt. Har du nogle ekstra sko? Mine er rimelig lav på det. Du kan få dem der sat sammen med, og så kan du få alt det der sammen, så tager lige det bedste på her. Tak. Får du helt ind til næsten, ikke? Så klarer jeg en eller anden achievement. Nice, okay. Jamen, jeg kan lige fortsætte med, hvad jeg sagde før. I må altså i hvert fald meget gerne skrive jeres idéer nede i kommentarfeltet, hvad skal mig og Marco Thias lave? Og I kan altså også komme med idéer til banden. Hvad skal vi kalde vores bande?
Og jeg tænker, at vinderen får et lille shoutout. Hvem end der kommer med det bedste navn. Er der ellers noget, skal vi... Altså, vi kunne også sige, den der... Altså, hvis der kommer en god idé til... de der, de har noget på sig. De har noget på sig, de der. Ja, ja, han er i hvert fald... Han har... Oj! Vi skal efter ham. Skal vi... Jeg skynder mig. Jeg skynder mig. Han er ikke glad for at se os. Han drejede rundt her, eller hvad? Nej, hvem er det her? Der er en eller anden Marius. Han gemmer sig her. Jeg jagter en eller anden. Okay, jeg kan ikke holde på dig så. Jeg kender ikke det sted her, så jeg prøver lige. Ja, jeg ser sådan en ting. Oh, what? Ham er han er hacker. Ham er han er hacker. Mathias, hvor er du? Ham er han, jeg tror han er hacker. Har du været på optagelse? Jeg har ikke så meget liv, fordi der er andre mulighed at slå bag. Jeg tror han er hacker. Det er ikke sikkert. Ja, prøv at se. What? Hold op, han har en vild range. Ja, han har mega lange arme. Jeg har altså ikke noget med. Oh. Det har jeg en del af. Her, der er noget her. Nå, ja, jeg har også... Jeg ved ikke lige, hvor ham der han blev af, okay, men... Okay. Hello? Han har... Han har ikke så meget HP. Okay, vi prøver. Nej, okay, tilbage. Oj, kom så. Han skader os ikke. Han skader os overhovedet ikke. Nej, det fik også af. Kom nu, ja. Sådan. Hold op. Hold op. Der er nogen, der kan... Vil jeg dø til hacker? Okay. Er jeg sygeste titel? Men jeg har altså også masser af svært, hvis du nu skulle være broke. Ja. Vi vinder med ham her? Det ved jeg ikke. Ej, det er vi. Nej, vi nakkede ham lige før, tror jeg faktisk. Lidt uheldigt. Altså, hvis vi havde en band, havde vi fået mange kills nu i det. Det er rigtigt. Så I skal altså skynde jer ned og skrive det navn, så vi kan få lavet den bande hurtigst muligt, så vi kan få en masse gode stats og alt muligt fedt. Der er ham der hackeren. Hvis vi bruger jeres navn, så får I selvfølgelig et shoutout. Jeg tænker også, at hvis der er en af der har en vildt god idé, og vi vil lave den idé, så kan jeg også få shout-out for det. Ja. Det er ligesom, så far nogle gode idéer, så hvis I siger, at vi skal åbne alt muligt keys, eller... Altså, hvad ved jeg? Jeg er jo ikke så godt, kendt i freaking-miljøet mere, men altså... Det vil jeg blive, så hvis I har noget, så skriv det. Ja, så tænker, kom vi endelig det med det. Det vil i hvert fald være super, super fedt. Nu kommer ham der, han har vist noget på sig. Jeg vil ikke tage, at han er færdig. Okay, han har ingenting. Hvor du er den? Oj, der er nogle egen guys herovre. Skal vi prøve? Jeg skal lige med, Mathias? Jeg er lige bag dig. Okay, super. Jeg ved ikke. Vi tager ham her. Ja, tager ham her. Please ikke han til. Ej, det tror jeg ikke, han har. Eller, det ser du ud til. Ej. Nej. Nå, okay. Men det er ellers rimelig cool, de har lavet det sådan, at hver cellegang har hver sin farve nu. Så det er lidt nemmere at finde rundt. Det er super, super fedt. Og hvis vi skulle prøve at få fat i nogle af de bedre celler, Mathias, så er det sådan noget som det her derude. Okay. De her kloakceller. Jeg ved ikke, om de er større end de andre, jo, men de er rimelig cool i hvert fald. Det her, det kom i de senere år, da jeg spillede, altså det der, lige der ved at lift, så nakkede vi vagt det hernede, tror jeg. Ja, jeg ved ikke, jeg tror, er de mindre, eller hvad? Nej, jeg tror, de er samme størrelse. Nej, vi havde det ser du ud til. Trappe, to iron blocks, ja, det er samme størrelse, tror jeg. Nå, okay. Ja, det er et meget fedt sted. Ja, det er det virkelig. Det kunne da være meget cool at bo hernede. Det er også lidt, det ligger også lidt væk fra alt andet. Så der er ikke så mange, der kommer til at campe ind. Ligesom hvis det er igennem portalen. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Man kan ikke blive sådan en trap der. Der er vagt op på. Pas på. Jeg tager lige gear af. Men er det på tide til, at vi afslutter den her video? Eller skal vi afslutte den på lidt? Så kan vi lige... Okay, vi kan lige bruge... Hvad er det? Hvad koster en diamant polet? 750. Og så kan vi lige afslutte den med en god polet her. Og skal lige... Ja, det er det. Ej, det ser ikke godt ud for mig i hvert fald. Måske. Ej, der er mange iron her. Ej. Der er fyldt mig, ja, desværre. 450, jeg fik en guld. Det var ikke det bedste. 300 kroner ud af vinduet for dig, og 450 for mig ud af vinduet. Ej, det er uheldigt. Det kan jo ske. Men vi vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I gad og se med. Smid meget gerne en kæmpe like, hvis I vil se mere. Og hvis I ikke allerede har subscribet, så gå ned og subscribe. Det vil i hvert fald betyde ufattelig meget. Og så kommer der altså meget, meget mere Freakyville Prison. Og ja, så er der ikke andet at sige ind. Vi ses næste gang. Hej alle sammen.